Jeg vil have sodavand. Jeg vil have sodavand. Jeg vil have... Det går næsten. Tag nu. Hvem trokker? Hvad sagde du? Og det er overgangen fra barn til voksen, jo. Og når man er voksen, man må stationere mandagen. For så det er der her Jesus, der var så blå mandag. Så begynder du nu også. Så siger du noget, jeg kan forstå. Blå mandag og rød i træer. Jeg skrider. Pepsi. Nej. Hvad nu, hvis jeg siger Pepsi? Nej. Hvad nu, hvis jeg siger gaver? Nej. Hvad nu, hvis jeg siger Jesus? Hvad sagde du? Det er sådan fyr, der her Jesus. Man får masser af Jesus. Jesus. Hvorfor ikke bare tage det? Hvordan bliver man Jesus? Hvad? Ja, det gør man vel sådan set ved at gå til. Der kommer der helt. Hey, tøseren. De er jo fuldstændig vilde med Jesus. Så er det jo det, vi gør. Og har også mulighed for hende der for filatik, nemlig jeg kan få masser af sass. Jesus, god idé. Her, Ja, det var så ikke så slemt. det vil jeg nok med. Nå, hvad er det for et sted ved til hvem bor her? Og så, men de den kække. Er det? Ja, altså, helt ærligt. Nogle gange snakker så tror jeg, du lugter lidt en smule. Det var jo, du havde et fjernsyn også, men nemt så. Hvorfor hænger der sådan en kæmpe fugl lige midt inde i bygningen? Det er korset. De må tro ikke på noget, jeg gjorde. Nu bliver jeg rejse ud. Jo. Jeg kan sidde med sådan en hulebulu, noget med dukker med i og døde høn og sådan noget. Lige store voksne værner. Hvad for en? Og sådan store voksne. Det er lige midt inde i bygningen. Kender ikke det? Det værste i livet er ikke til letterne for Jonas. Nu har jeg det der. Her. Og så går vi på som Jonas her. Sig mig, foregår der her? Det var også mand. Han skriger, når han ser I så sushi. Men vi må næsten konfirmeret helst i dag. Helst der bliver så til den slægt. Ja, vi vil gerne hilse på gode gamle Jesus. Sådan for alvor, du ved. Nej, jo. Nej, jeg er ikke så vild med på fanden i hedder. Nej, og jeg har faktisk fået noget buksevand her. Jeg vil sgu her for den der for i forgrunden, der står nogle store drenge. Jeg ved ikke, om det gælder eller ikke. Ja, jeg fik engang en vand op. Jeg er også sådan noget VM i scooter. Jeg blev nummer 2, men alligevel holder bilerne. Hvor gammel er I egentlig? I ser mamma en lille smule klein ud. Kleiner? Han er... Okay. Ej, den var næsten overfyldet hele vejen. Kom, gutter. Han er mega irriterende. Han er slet ikke men ham der præsten. Sagt mig, ligesom hans ven Jesus. Sushi. Jeg tror, jeg skal nok også. Det var det længe ting. Jesus, sushi, fesus, sushi. Altså, også med dem, som det kan ikke passe, så man skal begynde, man bliver fået. Jeg vil være voksen nu. Ja. Tænker, man kan være for ung. Efter at blive transformeret, altså helt emotionelt i løbet. Nej. Ja, nej. Hvad nu det? Helt nu det? Hvad nu det? Hvad er det for en... Hvad er det for en bil? Nu bliver lige i min...
Hvad er det for en? Se der. Hej, trokker. Få lavet de bremser her. Hold da blå, mand. Lige. Virkelig. Her er en bil, og de bruger en masse penge. Og I Louis, nok en over sodavandsdiskotek. Altså, der her er nice nok kunder til her. Okay. Du må bare beklippe hatten af mod lige nu. Men vi er jo ikke hjemme fra Jeppe. Postmand, vil du gerne svinge lidt i bestyrelsen ned? Her, hvad Ja, tak, Jeppe. Det ville være dejligt. Nå, så prøv lige at få noget at gøre. Ja, hvad for noget med... At vi skal i en kirke. Har du nogle penge, Jeppe? Ja. Jeg har den her. Den her. Ja, du uler også, men er du sådan kommet? Ja, men du plejer at være sådan en type, jo. Ja, det er gået med viser 2 måneder dag. Så fik jeg den her løn. Nå, Ja. Det var for forhøjt. Godt også, mand. Nemt, så er der. Stik mig lige pengene. Du lidt lukke øjnene. Ja. Ja, hvad er der? Så er der. Ikke, tak. Ikke, nej, gå nu på snem, så. Ikke, tada. Hej da. Wow. Nej. Her er Jeppe Posten. Det var jo mig, der har bygget. Peps. Svend. Altså, den er så sejt. Flot. Der er nærmest som en dengang, der vi er for En noget. limousine. Ja, hej, den er god nok, dog. Sæt dig op, og det kører vi. Styr med her, jeg synes den her. Hold da op. Og med sæder, ja, vi nu. Så tråkker. Så kører vi. Hiver Gal, mand. Jamen, det er rådende flot. Hold for navret. Kør så. Så. Hurtigere. Ej, hurtigere. Og den kan køre. Så flot. Mindre fin, som du har lavet den sådan i et flade. Eller der. Det var en 20'er. Du med sodavandsdiskotek. Det skal vi jo i til. Og vi går fast, ja. Jeg elsker Jesus. Så er den færdig, bror. Kør godt, så. Kom nu. Højn mig. Kom nu. Bøvlæs. Tæs. Der var nu det helt, nu jeg var. Rina er vores... Jesus. Pas dig selv, ligesom mit lårbrød, ikke? Det er meget flottere end jeres. Hey, Louise, jeg vil ikke synge mig. Kom så, trokker hurtigere. Fart på knapper i lårbrød, snart mig. Lad os trokke. Svend, Peps. Det må gå. Så knaster, kommer til nu. Ej, Hvad koster det? altså. Sat, trokke. Så må det, det koster mål. Altså, jeg er ret sikker på, det koster, der er at man ligesom skal hænge Monik for at komme ind. Der er mit hør. Det er noget værd, noget det hele. Giv mig lige gang. I tror, jeg kan sørge for det hele, du hilder. Jeg kan skaffe Louise lige helt gratis. Sig dig. Hvor må godt det? Jeppe, han... Ej! Jeg er også sej, Jeppe, det er du ved. Ja, så er du. Ja, kom så, trokker hurtigt. Jeg har bare Og mega dejlig. Dejlig. Nej, sej. Ja.